Det var en dejlig sommerdag. Syrenerne blomstrede. Hønsene kavlede. Det var lige til at blive glad af. Men der var nu en, der ikke var så glad. Og det var den gamle grøntsagssnitter og blender, robotkupéen, der stod så upåagtet på en hylde under stålbordet i storkøkkenet. Den var af fransk oprindelse og yndede i sine velmagtsdage at blive tiltalt Madame Robot Coupé. Ak ja, den tid var for længst forbi. I dag var grøntsagshakkeren miserabel at se på. Og så var den jo, jammer, blevet inkontinent. Den kunne slet ikke holde noget i sig længere. Og så en dag stod der en kasse uden for døren til fælleshuset. En ny køkkenmaskine, jublede enegruppen. Kassen blev pakket ud, og så sandelig, det var en ny grøntsagshakker. Stærkere og større end den gamle. Utålmodig efter at blive fyldt op med i blødsatte kikærter til hummus, skrællede rødløg, der skulle hakkes fine, og ærter til den mest mageløse ærtepuré. Hvor skulle det blive godt at få sat stikket i kontakten og mærke de 220 volt vekselstrøm igennem sig. Og den alderssvækkede Madame Robert Coupé, hun havde fattet, hvad vej vinden blæste. For de gamle, der faldt, er der ny overalt. Nye koste fejrer bedst. Hyldes til ungdommen. Madame Coupés dage var talte. Hun håbede bare, en venlig sjæl flyttede hende op i depotrummet på første sal. Her ville hun stå, og en gang imellem ville der komme børn forbi, som hun kunne fortælle om den gang hun funklede i kantinen på Københavns postkontor. Om den dag, hun blev hentet af begejstrede langænger. Nej, se, en rigtig robotkupé. Hun ville fortælle om utallige fællespisninger, hvor hun havde slidt sig igennem hundredvis af grøntsager. Men sådan kom det ikke til at gå. Indegruppens depotbetjente var ikke til at spøge med. Det blev ikke til en plads på depotet. I stedet blev hun kørt på genbrugspladsen, og hvis hun ikke er væk, så står hun der endnu. Og den nye grøntsagshakker, den har sin faste plads i fælleshusets køkken og længes kun efter at komme i gang.